lige min guldhamster Pjevsma og min hund Bølle. Husk at like alle mine film ude på YouTube med min lille guldhamster Pjevs og min lille hund Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad. Ja. Jeg vil lige pjøs med min guldhamster. Sådan. Det var den sidste. Og på det nye, der kan tage
Oh, this.